Jeg skal prøve at føre jer igennem, hvad skal man sige, helst alle aspekter, i hvert fald hovedaspekterne af Poul Anker Bechs billedverden. Og lad os da først få manden på lærredet her. Poul Anker Bech betragtede sig i høj grad som en muldvarp. Det var sådan en måde at beskrive sin kunstneriske virksomhed på. En, der graver sig ned, og som man aldrig rigtig ved, hvor dukker op med det næste muldvarpeskud, kommer med den næste tilsynekomst. Og sådan en muldvarp er konstant fuldt af muldvarpeeksperter eller muldvarpejægere. Og det er altså sådan nogen som mig, kunsthistorikere, som er vældig optaget af, hvad kunstneren nu er i gang med, hvor han er på vej hen. Allerhelst vil man gerne kunne forudsige, kunstkritikere er en anden del af det folkefærd. Og derfor står muldvarpejægerne, så snart der dukker et muldvarpeskud op, og kan I se, studere det og diskutere, hvor kommer mon det næste. Så vi har muldvarpen foran et billede af den situation, han dagligt så sig omgivet af via den kunstfaglige verden, som han i øvrigt selv var en del af. Poul Anker Bech var jo, først blev han amtsstueassistent, altså uddannede sig inden for kontorområdet, men fandt så ud af, at han ville være billedkunstner. Han malede jo en del ved siden af, og det blev så til et forsøg i den retning. Han kom på Kunstakademiet i Aarhus, det jyske kunstakademi, hvor han blev elev hos Niels Lergaard, og hvor han meget hurtigt fandt ud af, at kemien i forhold til Niels Lergaard, den var i hvert fald problematisk, og det blev kun til et semester. Så opgav han det, gik i stedet på universitetet og tog en kant-mag-uddannelse som historiker og kunsthistoriker. Så det var sådan en kombineret sag, og netop det kunsthistoriske fik stor betydning for ham, fordi han i høj grad orienterede sig via forbilleder. Altså i den grad var vidende, rent kunsthistorisk, kendte kunsten fra alle tidsalder og brugte i høj grad citater i meget indirekte form i sine billeder. Og det vil sige, omsat dem i virkeligheden til noget meget originalt. For det, der er kendetegnende for Poul Anker Bech, det er jo hele vejen igennem, at han konstant forstår at bearbejde sine indtryk til noget selvstændigt, en ganske enestående, original iscenesættelse af sine billeder. Et udgangspunkt for ham blev det tabte land. Han havde en forestilling om, og det var baseret på læsning af Johannes V. Jensen, at der her i Norden, før istiden, havde eksisteret et tropisk lykkeland, kan man sige. Befolket af et lykkeligt folk, skovfolket, som dog blev fortrængt, da isen rykkede frem og blev erstattet. Man kan sige, at skovfolket flygtede sydpå og blev grundlæggere af nye kulturer under sydligere himmelstrøg, det som man kalder Johannes V. Jensens nordiske imperialisme. Mens et andet og mere hårdført folk tog over i Norden, bræfolket. Men det der klimaskift, der var sket, det ved vi jo også alle, det blev igen ændret til mildere, hvad skal vi sige, et mildere klima hen ad vejen. Men bræfolket er jo altså vores umiddelbare, hvad skal vi sige, forfædre, ifølge Johannes V. Jensen og Poul Anker Bech. Og i deres hjerter var der et stempel, et sjælemærke, kan man sige. Nemlig mindet om det tabte land, om det der lykkeland. Og siden har nordboerne altid drømt om at genfinde det tabte land. Og det mener Poul Anker Bech, at man ikke mindst kunne se i nutiden med charterturismen og den der dragning sydpå til sydens sol. Det er nok måske
en lidt håndfast udlægning af Johannes V. Jensen, for man kunne jo også godt forestille sig, at de nordiske folk bare var draget mod solen, mod det, der er anderledes, det, der er varmere og rarere end deres eget, og ikke nødvendigvis har det som et genetisk træk. Men sådan så Johannes V. Jensen det, og det fulgte Poul Anker egentlig i ret høj grad. Hans første billede med direkte reference til Det tabte land falder egentlig ret sent i 2001, og det er det, vi ser der. Typisk for hans værker er det jo, at han meget ofte skildrer verden som et fragment, hvor, som en tynd flage, der så at sige svæver ude i det tomme, i det rene intet. Og dermed vil han jo sige noget, for det er jo et rent symbolsk udsagn. Der er jo ingen steder, verden ser sådan ud. Men det er et symbolsk udsagn om, at han fandt, at verden havde mistet sin bærende grund, den moderne verden. At den var et fragment af det, den engang har været. Verden havde mistet sin helhed, og var altså sammenlignet med sådan en tilstand, som vi ser der. Og derfor gengiver han den jo sådan igen og igen, med forskellige variationer. Det skal jeg komme ind på senere. Og her får han lavet et værk, hvor han har placeret en betragter, en stol, helt fremme i forgrunden, ud til det tomme. Og man må jo forestille sig, at det der blik ud i det tomme også er et blik frem, et blik ud mod fremtiden, mod verdens fremtid. Og det er meget vigtigt, fordi Poul Anker Bech så egentlig meget negativt på verdens fremtid. Han var pessimist med hensyn til fremtidsperspektivet. Han sagde, eller fatalist, som han også kaldte sig, verdens skæbne er besejlet. Det kan være på grund af en kosmisk kollision eller lignende, at verden sprænges til atomer, men det kan i høj grad også, det var det, han nok regnede for mere sandsynligt, være mennesken selv, som forårsager verdens undergang, enten gennem deres, hvad skal vi sige, uforstandige omgang med naturens ressourcer og opvarmning og alt det der, og i høj grad også menneskenes indbyrdes krigsførelse. Han mente, at menneskeheden nok skulle blive i stand til hen ad vejen at udrydde sig selv. Det var den jo godt på vej til. Den menneskelige krigsførelse er jo blevet mere og mere raffineret med tiden. Så han var fatalist med henblik på fremtiden. Med henblik på nutiden betragtede han sig som realist. Han var i høj grad indstillet på at se den verden, han levede i, nøgternt og uden nogensinde at vende ryggen til dens ubehagelige kendsgerninger. Og så endelig med hensyn til fortiden betragtede han sig som romantiker, som atavist, sagde han også, fordi han egentlig havde en længsel tilbage mod en tidligere periode. En atavist er jo et menneske, som egentlig føler sig hjemme i en tidligere tid, ikke i den tid vedkommende lever i. Og sådan havde han det. Og der drømte han især om at finde tilbage til slutningen af 1800-tallet. Altså det var den periode, han optimalt ville ønske at leve i. Gå rundt med krøjer om skulderen og male hvidklædte damer på Skagen Sønderstrand eller noget i den retning. Det kunne han rigtig godt tænke sig. Det var sådan verden, før den gik at lave, ifølge Poul Anker Bech, mens han jo mener, at det 20. århundrede har været en rædselsfuld tid med splittelse og ødelæggelse af alle værdier. Så I skal sådan se billedet her som en tidsakse også, hvor manden på et tidspunkt har siddet i den stol og kigget frem, og bag sig har han haft fortiden og et vidensbyrd om fortiden deroppe, en JTH lundbysk gravhøj, som I kan se helt op på toppen der. Han elskede jo Lundbys maleri, og der er mange citater fra Lundbys kunst hos Poul Anker Bech, og det der kan faktisk godt betragtes som et af dem. Der er sådan noget Hankehøj-agtigt over landskabet bagved der. Når vi har sådan en fortid-fremtidsakse, og samtidig siger Johannes V. Jensen jo, at den udlængsel, som nordboerne har,
meget apropos Ole sad på en kold og sang, det er samtidig en hjemlængsel. Det er en længsel tilbage til det tabte land. Det er et forsøg på at finde udspringet. Så på en eller anden måde bøjes enderne sammen i det her univers hos Paul Anker. Her så et modbillede, kunne man næsten sige, til det tabte land. For her ser I jo egentlig et lignende landskab, som det vi så førhen. Men her er der jo foretagsomme af mennesker, der prøver at gøre noget ved misæren. Verden har mistet sin helhed. Jamen, så bygger vi til. Så lægger vi et eller andet til. Det er sådan et menneskeligt recept på det. Og som der jo ellers står i salmen, gik alle konger frem på ræd i deres magt og vælde. De mægtede ej det mindste blad at sætte på en nælle. Det har menneskene aldrig rigtig troet på. Vi kan godt gøre noget ved sagen. Og det kan I jo så også se her. Man bygger vej helt ude på verdens rand. Og det går der også derudad, selvom det hele bare hænger som en tynd flade i det tomme. Asfalt ser nade. Værket tilhører Statens Museum for Kunst og er et af hans hovedværker. Hvorfor det hedder Asfalt ser nade, kan jeg ikke svare på. Det er jo et musikudtryk, der er bygget ind, om man så må sige, i titlen der. Kan skyldes, at værket var inspireret af Wilhelm Freddys grammofonlandskab, hvor der faktisk også er en lignende form. Grammofonlandskab tilhører Biorappen Skov, som var en af Paul Anker Bechs nære venner gennem 40 år. Så han har tit og ofte set det billede og måske taget lidt inspiration til sig derfra. Det vil jeg tro. I baggrunden ses et transformatortårn. Det skal vi komme rigt ind på i det kommende, for det spiller også en væsentlig rolle i Paul Anker Bechs univers. Men lad os lige se på det næste værk, centreret om det tabte land. Det er det triptikon, vi har placeret der, som jo er, hvad skal man sige, det store hovedværk op på udstillingen, og som det er faldet i vores lykkelige lod her på museet og erhverv, og endda uden at skulle have en krone op af lommen selv. Så det har været fantastisk at kunne få det som donation til museet i forbindelse med den her udstilling. Det tabte land er ligesom en kirkealtertavle, et tredelt værk med et midtfelt og to fløjfelter, eller to flanker. Til venstre et billede, der hedder En vinter lang. Midtfeltet kaldes I drift, og feltet til højre Sommernat. Og det er egentlig en måde at fortælle på det, jeg var inde på før, at Nordborn har den der drift mod sydens sol, og I kan se midt i billedet, der er der altså nordboer, som er på vej, nej, det var ikke der, som er på vej sydpå. De er sandsynligvis landet med deres fly og blevet fragtet ud i nærheden af deres hotel her, eller hvordan man nu vil læse historien her. Og nu går de det sidste stykke, og det er samtidig en vandring mod lyset og solen, som I kan se, varmen. De to fløjfelter viser til venstre en vinter lang, fordi den nordiske sindstilstand, ifølge Paul Anker, var jo en tvedelt sag. I det hele taget var han jo dualist, opfattede virkeligheden som tvedelt, og sådan, at man aldrig kan forstå et bestemt fænomen uden at forstå dets modsætning. Og menneskelivet var for ham et spil mellem lidelse og lykke, hvor der desværre var tildelt en uforholdsmæssig stor del lidelse og kun små bidder af lykke. Lidelse har det nemlig med at trække sig ud i tid. Lidelse er forbundet med tiden på den måde, at tiden føles endeløs. Og det er sådan en vinter lang, vi har et billede på. Det er den nordiske fimbulvinter, kan man sige. Nordboerne havde jo en forestilling om vinteren som et sådan endeløs lidelse nærmest. Billedet viser et udblik over en strand,
med et transformatortårn stående midt ude på stranden, højst besynderligt. Man plejer ikke at placere transformatortårne på strandbredder. Det er der ikke nogen mening i, men der er sådan set endnu mindre mening i, at en gyllevogn har slingret sig vej ind gennem det her og er havareret op af transformatortårne. Så der er opstået et slags skæbnefællesskab mellem transformatortårn og gyllevogn. Der er det vigtigt at forstå, at transformatortårnet havde en ganske særlig betydning for Bolanger Beck. Han spejlede så at sige sig selv i tårnet som et symbol, dels på kunstneren og dels på den mandlige side af menneskeheden, og på i det hele taget på kunstnerens rolle, vil jeg sige, i samfundet. Han var dybt fascineret af transformatortårnet fra sin barndom, hvor der jo blev var opført mange rundt omkring i Nordjylland, og hvor han faktisk havde en slags angstblandet fascination ved de der tårne, fordi at der kom underlige lyde fra deres indre, og han havde faktisk svært med at gå tæt på dem. Han var bange for dæmonerne inde i tårnene. Og den fascination holdt sig så på et senere tidspunkt, kan man sige, at han betalte tilbage ved at gøre sit til, at tårnene blev bevaret. For i anden halvdel af 1900-tallet, der blev de jo i høj grad skrottet. Trådene blev kappet, og tårnene blev brudt ned. Men en komité af folk i Nordjylland kæmpede bravt for at fastholde en række af tårnene. Deriblandt også det, der stod i lige uden for Bolanger Becks hjem. Og det tårn, det betragtede han altså som en del af sig selv, kunne man næsten sige. Når han forlod hjemmet, jamen, så var det det sidste, han så, og når han kom tilbage, var det det første, han fik øje på. Det var sådan varetegnet. Dertil kommer, at tårnet som en opragende faktor i samfundet også, kan man sige, spejler kunstneren som et slags betragter og kraftfordeler, især i samfundet, sådan som tårnene jo i høj grad var det. Så det er en selvspejling, vi ser med det tårn, og det kan da også på en måde siges, at gyllevognen har en speciel personlig relevans i forhold til Bolanger Beck. Det er sådan en mere personlig tragedie, der ligger i det her, fordi at normalt ville det være en campingvogn, der gnubbede sig op af et transformatortårn. Det lå der en erotisk symbolik i, og det skal jeg vise et eksempel på senere. Men her er det jo altså en gyllevogn, og det hang sammen med, at den kvindelige side af sagen, som campingvognene for Bolanger Beck i høj grad symboliserede, i det her tilfælde var omsat i en gyllevogn, fordi hans elskede hustru, var dødssyg på det tidspunkt, da han malede det her billede, dødssyg af kræft. Så der ligger altså ikke noget negativt i det i forhold til kvindekønnet eller i forhold til hende personligt, men tværtimod en bitter konstatering af et skæbnefællesskab, to truffende eller anfægtede eksistenser, der støtter sig til hinanden i vinteren lidelsens dybe mørke. Så det er et ondt billede på mange måder, det her, og giver altså på den måde en tilspidsning af lidelsen som den ene side af det nordiske sind. Den anden